Vent lige lidt. Jeg ved ikke, om jeg optager. Nu! Nu? Nej, vent. Den er ikke fuld omdrejninger. Er den ikke det endnu? Nej. Så. Kom her. Tag lige 4 op. Mens jeg, så hun ikke løber derover. Den er ikke oppe endnu, er den? Nej, ikke op i 1400. Vent lige lidt. Så. Ikke endnu. Jeg tror, den er nu. Ja. Kan du få den der ind? Nu! Ej, jeg glemte helt optaget. Eller den kører, men jeg ikke stod af. Det var fedt. Det var lige efter bogen. Kan vide, det kan starte igen. Skulle tale jo. Så står den bare herovre. Kan vi prøve igen? Jeg tror, den stopper på grund af skruetræk røg ud. Ja, så strigen her var også. Nå, det. Så er det bare nu. Det er så fedt. Det var nice. Nej, jeg pauser lige.